Velkommen til Færgebyen. Jeg hedder Thomas. Jeg er en del af tegnestuen Arken, som har stået i spidsen for det team, der har tegnet på projektet her. Færgebyen, det handler om nærheden til natur, det handler om fællesskaber, og så handler det om det her helt unikke havnemiljø. Og netop havnemiljøet, det kan man se i måden, vi har lavet hele arkitekturen på, at vi har formet husene, så det ligner bådehuse. Det kan også ses ved de her koøjne, som både er placeret helt oppe i gavlspidserne og nede ved indgangene til dørene. Og så kan det også ses i vores materialevalg, både i det rustne stål og i de mursten, som vi har valgt at vende ud af, så det får det der bagside murværk, som har det rustikke præg. Hele bebyggelsen danner sin front ud mod promenaden og mod kajen. Og så på bagsiden opstår der et gårdrum, hvor fællesskabet kan få lov til at udspringe sig. Der bliver både legeplads og fælleshus og andre små mødesteder, hvor vi rigtig meget håber på at se, at fællesskabet tager form. Hvis du har lyst til at høre mere om projektet, så synes jeg, du skal gå ind på færgebyen.dk. Tak for din tid.